Som arkitekt vil jeg jo sige, ja, der er en sammenhæng mellem bygningerne, brandet og produktet, altså det, de laver. Det, der er særligt ved den byggeri, vi står ved her, det anlæg, er, at det er et af de steder, hvor man udtrykte en ambition, hvor der ligesom var noget særligt på færde. Jeg kan jo ikke lade være med at se på, hvor mange fine detaljer der i virkeligheden er. Altså, hvor meget gennemtænkt ligesom design sådan et sted som det her repræsenterer. Og det er jo lige fra fliserne, som jeg talte om før, der har spritfabrikkens mærke på, til vinduesdetaljerne. Det er den der fornemmelse af, når man går igennem, at det er gennemtænkt. Altså, både den rørføring og den måde, apparaterne og maskinerne stod på dengang, men også i dag. Altså, man kan sige, at det her er jo et meget godt eksempel på, at den ambition, som spritfabrikkerne blev bygget med i sin tid, i virkeligheden fortsætter, at den planlægning og den akutesse, der ligger i at lave det her, det er en ambition, det er noget særligt, der skal til, og det er fastholdt også i dag. Det, der er fascinerende med industribygningerne som sådan, og særligt, vil jeg sige, når man kommer rundt på denne her, det er for det første det med, at rummene jo er store og meget lyse, og de afspejler simpelthen den produktion, der har været der. Altså på en måde kan man kunne kalde det næsten industriens katedraler. Ikke? Som jeg kan se det, så må det her være en af de første virksomheder, som faktisk så tydeligt kobler bygningerne, grafikken, altså skilte, logoet til produktet. Så selvfølgelig er bygningerne et symbol. Jeg har vokset op i nærheden, jeg kan huske som barn, og har set det her. Det var noget, der... Altså, man kan huske de der store skilte og indgangen og det her. Så selvfølgelig hænger det sammen. Men jeg synes nu stadigvæk, altså man kan sige, at den produktion, der er her nu, er spritfabrikkerne. Der er stadigvæk... Det er jo stadigvæk et meget større anlæg, end som så. Man kunne komme i en situation, hvor man siger, jamen, det er vildt sikkert være mere rentabelt at have spritproduktionen i en industrihal på en mark et eller andet sted, hvor man kunne køre lastbilen ud. Men det er bare ikke det samme. Det er noget andet, der kommer ud af det. Når man genkender det, genkender logoet, genkender bygningerne, så ved man, uden at man behøver sig at sige det, eller se et skilt med produktet, så ved man, hvad det er, der er i flaskerne. Rød Aalborg er det nærmest måske det mest kendte gamle brand, som jeg sådan kan huske, i Danmark i hvert fald. På den her fabrik vil man kunne se forskellige tiders ambitioner også. Det er ret tydeligt, når man går rundt. Og ambitionsniveauet i det oprindelige er meget højt. Og så kom vi over og så noget, der kan man sige, næsten en nabobygning, men som ligger lidt på kanten, som er bygget i sidste 70'erne, gætter jeg på. Hvor at der kan man se, at der er ambitionen på en måde lidt væk. Den her bygning vil man sige i dag, det var en fejl. Og som fabrikschefen jo meget rigtigt sagde, da vi gik rundt, vi prøver at rette op på nogle af de ulykker, som de tidligere medarbejdere og ledelsen har gjort i den måde, der er blevet disponeret på.